Velkommen til Nihola Cykler. Jeg hedder Niels Holme Larsen, og jeg er ejerleder. Virksomheden Nihola laver trehjulede transportcykler. Vi eksporterer i dag til omkring 200 aktive forhandlere fordelt over hele verden. Den første tegning, som jeg lavede tilbage i 1998, det var faktisk styresystemet, og der er ikke ændret en millimeter på det siden. Stellet bliver lavet i Danmark, den bliver også lakeret i Danmark, den bliver håndsamlet i Danmark, og så færdigmonterer vi cyklen her, og vi tager også en testtur, og så bliver den sendt ud til forhandlerne. I 2010, der får vi en ordre hos det danske postvæsen på 1600 postcykler. Hver gang en almindelig ladcykel kører 1 km, så kører en postcykel ca. 10 km. De fik den tilbage i 2011, så det svarer i virkeligheden til ca. 110 års almindelig brug. Og det synes jeg i hvert fald godt, vi kan være stolte af, sådan i forhold til kvalitet og holdbarhed. Jeg elsker at køre motorcykel, jeg elsker at rejse på motorcykel, så en gang imellem så tager jeg en tur rundt i Europa, og så kører jeg forbi nogle forhandlere, og så spørger de, hvem er du, og hvad vil du? Så peger jeg på den her, og så griner de lidt af det, og så spørger de, så, hvad handler det om? Og så peger jeg på den der. Jeg tror faktisk, det er sundt for virksomheden og for mig selv at komme afsted på de rejser, hvor du får nogle nye indtryk. Det er vigtigt for mig og behandle mine kollegaer på den samme måde, som jeg gerne selv vil behandles. Jeg har aldrig nogensinde bedt folk om at arbejde bare 1 minut over, og jeg har heller aldrig forhindret folk i at holde ferie. Det styrer de stort set selv. Jeg kunne have brugt rigtig, rigtig mange ressourcer på at kontrollere folk, og det har jeg simpelthen valgt ikke at gøre. Vi har meget bekendt aldrig haft en sag i Forbrugerstyrelsen, og vi har heller aldrig haft store dumme personalesager. Så jeg tror bare, at det har været super simpelt, og det har gavnet virksomheden. Den tillid, der har været omkring virksomheden i Nihola.